Harland Sanders sukkede, endnu en restaurantdør lukkede sig for hans håbefulde ansigt. Han lagde forsigtigt sin prøvebeholder, fyldt med hans berømte vegetariske bønnepatis, tilbage i sin slidte taske. Han havde brugt år på at perfektionere sin specielle bønnepati, overbevist om, at dens hjertevarme smag ville glæde alle. Men at overbevise skeptiske daneejere viste sig at være en ujævn, uendelig rejse. Harland, en venlig mand med et beslutsomt glimt i øjnene, startede ofte sin præsentation med et varmt smil. Prøv denne, ven, sagde han og rakte en friskkogt bøfpati frem. Den er lavet med kærlighed og en hemmelig blanding af urter. De fleste ejere vil se på ham med mistanke, for travle eller for fastgroet i deres vaner. Ser interessant ud, men vores menu er fuld, afviste en grov mand og vinkede ham væk. Folk vil have kød, ikke bønnepatis, erklærede en anden og smagte knap på det. Hvert nej var en lille vægt på hans hjerte, men Harland nægtede at lade det knuse hans ånd. Han huskede sin kære kone, Claudia, der fortalte ham, Harland, din opskrift er en gave. Lad ikke et par lukkede døre stoppe dig. Hendes ord var som brændstof for hans trætte sjæl, der skubbede ham videre forbi udmattelse. Hans opsparing svandt ind, vejskiltene slørtes til en kontinuerlig strøm af ukendte byer. Nogle gange sov han i sin bil, nogle gange på billige moteller, altid med sin dyrebare opskrift tæt på. Han var en ældre mand, men hans passion brændte klarere end nogensinde og oplyste hans vej fremad. En aften, efter endnu en dag med endeløse afslag, kørte Harland ind i en lille, stille by. De neander kaldede vejkanten, så lige så træt ud, som han følte sig med et flimrende neonskilt. Dette ville være hans 1000 forsøg, eller måske det 1001. Han gik ind, klokken over døren ringlede blidt og afslørede en ensom, træt servitrice, der tørrede bordet af. Undskyld mig, fru, begyndte Harland, hans stemme hæs fra den lange køretur. Er ejeren i nærheden? Jeg har noget særligt at vise dem. Ejeren, en kvinde ved navn Clara, kom ud fra køkkenet og tørrede sine hænder på sit forklæde. Hun kiggede på Harland, hendes udtryk træt, men nysgerrigt. Hvad kan jeg gøre for dig, sir? Spurgte hun, hendes stemme overraskende mild. Harland forklarede sin bønnepati, hans stemme genvandt sin sædvanlige passion og overbevisning. Han tilberedte en frisk portion liter på hendes lille stegepande, den lokkende aroma fyldte dineren. Clara så til, et svagt smil spillede på hendes læber, hendes interesse tydeligt vakt. Hun tog en bid, hendes øjne udvidedes let af overraskelse og glæde. Dette er virkelig noget, sir, mumlede hun og tog endnu en bid med entusiasme. Det er anderledes, men lækkert. Jeg har aldrig smagt noget lignende. Harlands hjerte sprang af glæde og lettelse. Vi prøver den, meddelte Clara, en ny gnist i hendes trætte øjne. Lad os sætte den på menuen som en specialitet. Folk leder altid efter noget nyt. Harland kunne ikke tro sine ører. Ja, endelig. Hans første kontrakt, en lille håndtryksaftale, føltes større end nogen stor aftale. Roadside Rests kunder elskede bønnepatis, og snart begyndte rygtet at sprede sig om den lækre nye ret. Harland, nu ældre og klogere, stoppede ikke sin rejse der. Han fortsatte med at dele sin særlige opskrift med flere restauranter. Vejen havde stadig sin bump, ingrediensmangel, nye konkurrenter, lejlighedsvise dårlige anmeldelser, der testede hans beslutsomhed. Men nu vidste Harland, hvordan man skulle håndtere dem med erfaring og visdom. Han havde lært, at hvert bump blot var en del af rejsen, ikke en grund til at stoppe hans fremskridt. Han tilpassede sig, forbedrede sine metoder og udholdt enhver udfordring. Til sidst blev hans vegetariske bønnepati-opskrift en elsket favorit over hele landet, et vidnesbyrd om hans ubrydelige ånd og vision. Han byggede en arv ikke kun på en lækker opskrift, men på den urokkelige tro på sin drøm. Hans historie genlød af den åbne vejs visdom, en stærk lektion for os alle. Livet er sandelig en vej med bump, ligesom Harlands lange og udfordrende rejse. Disse udfordringer er ikke beregnet til at afspore os, men til at lære os modstandskraft og beslutsomhed i vores stræben. Ligesom at køre en ujævn sti, skal vi styre stabilt, bevare vores fokus og fortsætte fremad med et formål. Hvis Harland Sanders utrolige rejse inspirerede dig til at fortsætte, så abonner på Danish Repo for flere legendariske historier. Synes godt om, hvis du vil anvende denne lektion i dag, og kommunalenter hvilken berømt historie vi skal dele næste gang.